Jeg har vist brug for assistance. Og løjtnanten holder sig rank? Løjtnant, det har jeg lagt bag mig, kære. Som alt det andet, hvad med ham? Nå, noget bliver der jo altid sæden, ikke, kære. Og ret. Det kan man jo stadig stå. Der er hun! Der er han. Hvem? Oh, der har vi jo fru Bay. Goddag, fru Bay. Forvalter hus? Ja. Proprietær Kær, velkommen. Tak skal du have. Og Bay! Ja. Der er han så, min nye forvalter, herr Hus. Nej, nej. Okay. Er Benson husgrabber? Ja, det er en forfærdelig historie med Madsen. Min tidligere forvalter. Ja. Okay, Tinka. Sker der noget? Ja, toget er det bedste. Så de ham. Kærs nye forvalter. Jeg må sige. Fine papirer, de kommer med. Ret almindeligt husdyr. Han havde nette hænder. Og den stejles Ida. Så gik der heller ikke mand i fælden denne her gang. Det er jo heller ikke en landmand, du skal have. Og hvor finder man overhovedet et andet menneske nu om dagen? Det gør vi jo alle hele livet. Det bør man. Åh, oh, fru Bay! Ja, så er jeg rigtig hjemme igen. Og Agnes. Der er nu ikke noget som veninderne. Hvad skulle du så til byen efter? Louise, næste gang er det dig. Man skal sigte højt. Hun er altid misundelig. Der så kom noget ud af det. Louise. Louise, hvad gør du dog? Så du ikke, hvor skævt hun har? Åh, herr Bay, hvad skal en stakkels enke dog stille op med al den vildskab?